Hej derude. Kender du det? Det er fredag, og hvad skal man lave? Man har ikke så mange penge, og det regner udenfor. Ja, det hele det spiller ikke rigtigt. Og man har egentlig lyst til at tage ud og drikke en bajer og være sammen med dem, man studerer sammen med. På fredag har du chancen for at komme og fejre dåsens fødselsdag. Men til dig, der måske ikke har været der så tit, hvad er dåsen så for et sted? Og hvad for nogle mennesker er det, der er der? Kig med, så jeg viser det. Hej. Han så sin mor blive skudt. De slår ham for at få ham til at danse. Hun så sine søstre blive druknet. Hun slap væk. Han så sin mor blive slidt ihjel. Nu er det hans tur. Så mange dyr er dybt traumatiseret, inden deres liv rigtigt er begyndt. De bliver mishandlet af mennesker, som ser dem som et redskab eller en pestilens, der skal udryddes. Ja, så dåsen er måske ikke så dårligt et sted. Husk, at vi fejrer dåsens 2 års fødselsdag på fredag, og vi glæder os rigtig meget til at se dig med live musik og pølsevogn og en masse rigtig glade mennesker. Så kom endelig. Kom endelig. Vi starter kl. 12, og vi glæder os rigtig meget til at se dig. Tak for nu. Tak for din tid. Vi ses. Er vi færdige nu, eller? Kender du det? Det er fredag, og ja, man har ikke så mange penge, og man kunne godt bruge at komme lidt ud. Au, for satan. Hvad for helvede, mand. Hej, kender du det? Det er fredag, og man har ikke så mange penge, og jeg vil rigtig gerne ud og møde nogle nye mennesker, og måske bare hænge ud til studiet. Jeg kender et sted. Lad os prøve at